lavet på klubben i den her uge? Spiller fodbold. Spiller fodbold. Vi har lavet køjefisk, og nu er vi i gang med at male. Klub i den her uge. Jeg har både spillet bordtennis, som du kan se. Og så i går der var vi på tur. Vi var ude i airtracks og hoppe i trampolin. Og det skal vi også 2 gange i næste uge. Og der kan man nemlig melde sig på, hvis man har lyst. Hvad synes I om at stå i kø til båden? Kedeligt. Vi vil have den ud i en uge. Kasper, hvad har du lavet i den her uge? Jamen i denne uge har det været fantastisk vejr, så vi har både snittet, og vi har leget med fedtsten, og vi har spillet fodbold og haft hoppeborg ude, og vi har ikke nået at spille Stratego den her uge, men det håber jeg næste uge, vi kan lave igen. Hej, hvad har I lavet til snack i den her uge? Vi har lavet lavkage, og det var en succes. Og børnene var vilde med det, og vi fik næsten udsolgt. Hej, hvad laver I? Vi er i gang med at lave fedtsten, og lige nu der sidder jeg og skal til at starte på at lave en skildpadde, forhåbentlig. Og du laver? En gave til min mormor. Hej, ha' en god weekend!